Langt, langt borte var der et kongerige. I kongeriget herskede der fred og orden. Kongeriget havde et par, som var det lykkeligste par i hele kongeriget. Det var det royale kronprinsepar. Det var gift og havde 4 små dejlige børn. 2 prinser og 2 prinsesser. En helt tilfældig dag skulle vise sig at få fatale konsekvenser for kronprinsen. Det er forfærdeligt. Jeg kom med det samme. Hvem var det? Det var en gammel ven fra hæren. Jeg har været til over til ham. Hans kone er død. Skandale, skandale. Det er de afslørende billeder i avisen. Kronprinsen er homoseksuel. Skandale, skandale. Det er de afslørende billeder i avisen. Kronprinsen er homoseksuel. Vilde optøjer. Homoprins skal arve tronen. Folket mener ikke, at kronprinsen er værdig til at arve tronen. Landet er i chok. Hvis kongehuset ikke kan opføre sig ædelt og nobelt, så vil vi skulle have en præsident. Er kronprinsessen nu ikke nok for kronprinsen længere? Det er pur opspændt, det de siger. Det giver 1 fjerde til 5 høns. Og hele folket tror på dem. Hvad skal jeg gøre? De er gået over stregen.